sat med den finale. Jo. Du får muligheden. Så bare gå til det. Du kan godt. Godt, ind med dig. Kom. Skift! Kom, ja! Hit, man! Hit! Hey Magnus. Jeg tænkte på, kan jeg ikke komme med dig ind? Hvorfor? Du får gæster i aften. Jeg gider ikke lege med deres lille møgung. Det er altså ikke så godt i aften. Hvorfor ikke? Vi skal vist i byen eller sådan noget, tror jeg. Så er vi nødt til at lege med dukker hele aftenen. Kan du også bedst lige, ikke? Hold din kæft. Ses. Ses. Åh, oh, ui. Ui, hvad er nu den af? Forkerte hånd. Ui. Hvad spiser jeg allerede? Her skal jeg. Tak. Hvad skal der? Tillykke med sejren. Tak. Skår du mange? Selvfølgelig. Topskår til tilbage, ikke? Sådan. Kan du huske, jeg sagde, at du ville få et par skotter, hvis du kom i finalen? Selvfølgelig kan jeg det. Køber dem i morgen, ikke? Hvad får jeg så? Skal du have noget? Du kan få en hest. Eller to, måske, nu vil jeg i gang. To. Men altså, jeg tror, vi bliver nødt til at købe ponyer, fordi der er ikke plads til alle de hestebøffer i fryseren. Du er så dum. Åh, ja. Hey for fanden, jeg har sgu noget til dig. Kan du ikke vente til eftermad? Nej, det kan sgu ikke vente, det her. Det er stort. Ui. Hvad siger du så? Kæft, det er vildt. Er det ikke sejt? Det er sgu en champ, du. Gå op og hænge. Kom, husets bedste plads. Kom her. Ja. Så lige det her ned. Vi skulle se på det ikke nok, ikke? Er du klar? Sådan der. Ej, hvor er det fedt. Er det ikke fedt? Jo. Det er sgu to flotte fyre, hva'? Vinder. Ja. Sådan der. Okay, drenge. Vi mødes i omklædningsrummet om 5 minutter. Og jeg mener 5 minutter. Hvad får jeg, hvis jeg rammer krydset? Herren, slipper du også for samme puk? Jeg snakkede med Frans Nielsen i går. Han kommer til Danmark om en uge. Skal vi prøve at se, om jeg kunne få ham ud og træne lidt mere? Så må han lære nogle seje tricks. Det vil jo ikke. Altså... Men tror du egentlig, han har lyst til det? Selvfølgelig gør han det. Vi er gamle venner. Ej, det vil jo være helt sindssygt. Skal du sætte mig også sørge for, at I vinder på lørdag, ikke? Selvfølgelig, ja. Jeg hedder Yes Coach. Yes Coach. Er du stadig med dig? Ja. Er I klar eller hvad? Ja! Skal sætte med at vinde den finale, ikke? Jo! Godt! Så sørg for at spise en masse frugt nu her. Når jeg bliver kraftedet med sol, så finder nogle af jer nede i kantinen med pomfritter og cola. Forstået? Godt. Og så sørg for at gå tidligt i seng på fredag.
Det er træt om, at jeg skulle i byen. Så, det går godt, ikke? Skide bad med jer. I stinker. Det er sgu da dig, der stinker. Mikkel Svendsen, du starter ude på lørdag. Så, jeg bad med jer nu. Hvad så? Kan vi ikke lige gå ned til grillen? Jo, ja, men pulkiner og kugler. Og stor pizza og tre hamburgers. To magnese til. Åh, oh, det der, det bliver sådan. Som jeg skal lide. Ah. Hej, Rødder. Hvad så, var I god? Ja, jeg var i hvert fald god. Ja. Indtil jeg var bedst. Så skulle du mig. Åh, oh, hold din kæft. Sagde han, du var bedst? Det gjorde han. To på dig, Thomas. Ja, ja. Hvad, skal du have en lift? Nej tak. Min far kommer og henter mig. Har det godt? Har det rigtig godt. Og vi skal ud og købe nogle nye skjorter. Det lyder godt. Vi ses. Ses. Hej. Ses, amatør. Hvad, Magnus? Sidder du her nu? Jeg venter på min far. Er du ikke forkølet, vel? Du skal ikke undvære dig i finalen, champ. Bare rolig. Hvornår skulle hun have været? 3:30, men han kommer nok lige lidt. Hop ind, så kører jeg dig hjem. Nej, tak. Han har lige ringet. Han er her lige lidt. Okay. Men jeg regner med, at du giver den gas på lørdag? Selvfølgelig. De får så mange tæsk. Fedt. Ses. Det er Sanne. Jeg har prøvet at ringe Torben op på mobilen, men han svarer ikke. Ja, ved du, hvornår han gik på arbejde? Okay. Nej, jeg tror ikke, der er sket noget. Det er bare... Jamen, han kommer sikkert snart, så... Godt. Det skal jeg nok. Hej. Nå, unger. Hvad siger I til, at vi bestiller noget pizza? Skal du have dig nummer 4 uden ananas? Ja. Hvad med dig, Magnus? Hvad skal du have? Magnus? Jeg er ikke sulten. Er du sikker? Jeg kan ikke sove. Kan du sove? Nå. Og så kan du huske julen? Den blev fuldstændig ude. Ja, god dreng. Nej, fandme om jeg gider gå ned og hente ham, der må være renset, hvor meget han skal ønske sig selv. Ja. Jeg har aldrig set mig så skuldt. Så? Min far. Jeg drømte, han var død.
ligger til at sove. Han kommer hjem. Ja. Og det er lang tid siden. Sov nu bare. Jamen altså, hvis ikke han har en virkelig god forklaring den her gang, så er det slut. Ja. Jamen, det gør han ikke. Men så han står bare og lyder mig lige op i ansigtet. Ja. Ja. Jeg tror ikke på det. Det er pis. Det ligger nede på gulvet. Men min ryg og min protese. Gulv! Resten i håret. Tom? Ja, ja. Jeg tror, du har besøg, Tom. Hvad? Du har fået besøg. Vi skal se, om det er okay. Hvad fanden? Hey, du kan have en cola, mand. Kom. Kom, skatter. Far, vi skal se, om det er sent. Nej, du skal lige have en cola. Jeg skal møde mine venner her. Vi skal have en omgang til hele huset. Kom. Ja, skal der sugerøje den cola? Ja, det ved jeg. Skal der sugerøje den cola? Vi skal se hjem. Torben, for helvede. Gå nu bare med din søn hjem, ikke? Du er for rigeligt. Torben. Ja. Pas nu af med dig. Prøv at se mig fuld. Nej. Til mor, ikke også? Mor går i seng? Ja. Det er fint, nej. Far, du skal ikke køre. Jo, det er sgu da fint. Hvorfor ikke? Fuck, vi går bare i stedet for, okay? Ej, vi skal jo arbejde i morgen, skatter. Hey, kom nu, det er fint. Hey. Du skal ikke køre, okay? Lås. Det er godt, du kom ned for hende, Maja. Ja, hun troede, jeg sover. Godt. Jeg stole på dig, ikke? Vi kan jo slæde af hank. Du er en god dreng, Magnus. Har jeg sagt, hvor meget jeg elsker dig? Ja, far, det skal du hele tiden. Okay, kom nu bare. Elsker dig. Elsker dig, mor og Frida. Det er en god familie, ikke? Kom nu. Hvad laver du, far? Jeg skal bare lige. Jeg skal lige. Du fortjener meget bedre far end mig, Magnus. Far, nu vær med det der. Det har du.
kan jo tjene meget bedre end mig. Far, kom nu. Far! Tænk så mor op der os. Kom nu. Far, for helvede. Hey. Vi skulle have de her skøjter i dag. Vi kører dem på den der, okay? Det er lige meget. Vi kører dem i morgen, ikke også? Nej, sikkert. Vi kører dem i morgen. Ja, vi skal bare lige... Du skal ikke køre på dem, Valby. Kør på dem. Kan du ikke smøre madpakker i dag? Selvfølgelig. Jeg hedder at lave på steg. Så må du også åbne der. Skal du godt få noget morgenmad? Det er for sent. Jeg er ikke færdig. Kom nu bare. Hov, glemte jeg at sige farvel til far. Det er lige meget sjov. Okay, kom nu bare. Skal far ikke på arbejde? Hvad? Far, skal han ikke på arbejde? Det er lige meget. Okay, kom nu. Skal du se? Kom nu, Fritz. Hvorfor er det så langsomt? Jeg hænger jakken op. Ind med dig, hurtigt! Magnus? Jeg vil lige snakke med dig. Det går simpelthen ikke. I kommer for sent igen og igen, vel? Det gør vi jo heller ikke. Er alt okay derhjemme? Selvfølgelig, ja. Jeg synes bare, du virker lidt ked af det og trist her for tid. Du får heller ikke rigtig lavet dine ting. Altså, det er mere bare noget med,
Hvis der er noget, så kommer du til mig, ikke? Jeg kommer lige om lidt. Det skal jeg nok, men der er ikke noget galt, okay? Det går. Nå, det er sgu godt, du kom til. Men skal du ikke på arbejde? Nej, nej, jeg har taget fri i dag. Vi skal købe de der skøjler, ikke? Jo. Jo, jo. Ja, det må man sgu godt, når man har en aftale med sin søn. Det er en fin chef, jeg har. Nej, men altså, vi starter her i den lave ende. En plovmand. Den er lidt swobby-swobby, men en plovmand for dem her. Så skal jeg også tage dem nu, for ellers så kommer bossen hjem. Er det de bedste, var? Jamen, så siger vi 6.000 kroner for dem her. Prøv at vi skal have de allerbedste. Det er jo en landsholdsspiller, det her, ikke? Okay, okay, okay. Kører du bare? Okay, okay. Oh. Nu skal du se, så prøver vi lige dem her imens, ikke? Magnus? Prøv at se. Magnus, jeg bliver nødt til at tage den her. Tag lige til den der sko af der, så kører vi. Det er tomme. Hvad er der under de der? Strømper, helt almindelige strømper. Helt almindelige strømper? Ja, ved du hvad, det går sgu fint nok, ved du hvad. Det er sgu fint, så får vi ikke flere sure tæer ned i de der strømper. Jeg kan love dig for, at de har ikke været vasket i flere år. Prøv at se her, nu stikker du lige fussen ned i her. Sådan. Hvad er det, jeg bliver nødt til at blive hjemme i dag? Det er simpelthen så dårligt. Jamen, det ved jeg, det må du undskylde, men altså... Jeg tror sgu, jeg er 40 feber eller sådan noget, så jeg er lige kommet fra dig. Jeg synes ikke rigtigt, at den sidder sådan helt okay. Præcis godt. Ja. Ved du hvad? Vi går sgu lige op i en anden en. Okay. Ja. Jamen, jeg ringer til ham i morgen, der. Den her. Der er ikke meget forskel. Det er bare lige... Den er ikke så swobby-swobby. Jeg skal ikke bruge en betaler slave, hva'? Er det fint? Ja, det er godt. Tak. Skal vi ud og spille noget hockey? Ja. Hvad siger du? Ej, undskyld! Ej, det er godt sgu undskyld. Du gør. Ej, jeg troede, at du stod mere fast, da. Ja. Hey, så, kom! Jeg skal ikke engang lade lidt sjov med, hva'? Synes du ikke, det var sjov? Så lad den vælte, den der. To minutter, ikke? Og ser finalen i morgen, ikke? Hvis jeg kommer. Jeg kommer da helt sikkert. Tror du ikke det? Når du kommer. Mm. Altså, kan du så ikke lade være? Altså, ja. Hvad er det? Ikke noget. Er du flår? Nej, jeg er ikke flår overfor. Hvad så? Ikke noget. Skal jeg lade være med at komme? Nej, det vil jeg ikke have. Jeg vil gerne have, at du kommer. Hvorfor siger du så det der? Er du flår over mig? Nej, jeg er ej. Jeg tror sgu, du var glad, når jeg var der. Det er jeg også, far. Jeg kan bare lade være med at komme.
Så er jeg i morgen. Hej. Har du købt noget til mig? Hvad tror du selv? Det tror jeg. Tror du? Selvfølgelig er det det, ikke? Jeg har lånt en hest. Værsgo. Tak. Tak skal du. Fik du dine skøjter? Ja, de er der dyreste. Og en helt ny stav. Det var dejligt. Så lykkedes det, var? Ja. Sande for helvede, nu op. Skal du ikke få en børnene, vel? Skal vi nu pludselig til at tage hensyn til børnene, hva'? Det er sgu da nyt. Hvad mener du? Du ved udmærket godt, hvad jeg snakker. Nej, det gør jeg ikke. Du ved udmærket godt, jeg ikke vil have, du kører med børn i bilen, når du har drukket. Jeg har sgu da ikke drukket en skid. Magnus, har jeg rørt en dråbe? Magnus, jeg har sgu da ikke rørt en dråbe. Kom, Frøller. Hvad tænker du på? Ingenting. Man kan ikke bare sidde der og tænke på ingenting. Er det kampen i morgen? Nej. Nå. Hvor er han sød? Jeg er altså rigtig ked af, at jeg skal på arbejde i morgen. Men far kommer. Jeg tror altså, han glæder sig mere, end du gør. Skal jeg lægge piv i seng? Det må du gerne. Så god. Tak. Og lige må. Nu det sker. Vi skal ind, og vi skal spille det bedste ishockey, vi nogensinde har gjort. Vi skal ind, og skal vi takle dem, og vi skal skubbe til dem. Det er meget enkelt. Kig op, orienter, aflevere. Tro på det, drenge. Og så lige en sidste ting. Regel nummer 1. Lad du være med at smide pukken væk, det ser kraftigt så dumt ud, ikke? Det er ikke for sjov, jeg træner i 5 dage om ugen, vel? Godt. Er vi klar til at få skrevet os ned på den pokal, eller hvad? Ja! Yeah! Sådan, men jeg kan ikke høre jer! Ja! Yeah! Hvad skal de have? Hvad skal de have? Yeah! Hvad skal de have? Yeah! Ind med jer! Thank you.
mand, mand. De kan jo ikke skide dem der. Men Jens, han siger altså... Skider dem, hvad Jens siger. Gå nu bare selv. Kom nu. Kom så. Op igen. Forsvar. Pick him up! Op igen, kom nu, kom! De er bare uheld. Yes! Sådan der, spil sammen! Selv hele tiden. Ja. Hey, er du klar eller hvad? Jeg er klar. Du okay? Ja. Hey, Magnus, har du skadet eller hvad? Nej, bro, han har bare brug for en pause. Du skal da ikke træt, er du træt? Far, kan du godt blande ud af? Du tager sgu da ikke banens bedste spillere ud, hva? Kom nu ud med ham, mand. Bro, jeg synes, du skulle tage og tænke lidt på din søn, Torben. Nu bliver du der, Torben!
stille! Pas godt på mor. Skal jeg i hvert fald have noget hjælp, ikke? Thank you.
Hey, Magnus. Jeg vidste ikke, det var så slemt med min far. Det gør ikke noget, okay? Vi vinder sgu da bare næste år. Ja, det gør vi.